Hey, hvis du også går alle knotten på regeringen over, at de dræber alle de danske mink, så husk, at du snart kan få din egen mink. Socialdemokratiet giver dig minkpakken 2020. Mink, mink. Kom så, Peter, du bliver nødt til at sælge den her. Hele regeringen er ved at rydde på røven over de her fucking mink. Ja. Nu skal vi have folkene med, ikke? Kom så, vi kører igen. Vi sagde fra starten, at vi ville lave fejl. Og det løfte, det har vi holdt. Imens vi minker farvel til en hel industri i Danmark, er det bare vigtigt for os i Socialdemokratiet, at der ikke er nogen sure minker. Nå. Er det ikke åndssvagt med de der ordspil der? Nej, det er skide sjovt. Folk elsker sådan noget lort. Nu er det tid til at give igen. I har en masse spørgsmål. Vi har 14 millioner døde mink. Jeg tror godt, at vi kan hjælpe hinanden. Alle mænd, kvinder, børn og handicappede i Danmark får deres helt egen personlige døde mink. Og I får ikke en hver. I får tre hver. Jeg er negativ på de tre mink, der vi har lige mistet en masse ude på motorvejen. I får 2,5 mink hver. At der er nogle minkavlere, der får lov at beholde deres avlsdyr. I får 2 mink hver. Og løsningen, det bliver en IT-løsning, hvor man logger ind med sit NemID, og så får man leveret direkte til døren. Det hele tager det hele, tager det hele. Man kan bruge mink til mange ting. Nu går vi jo ind i sovsemånederne, og der kan man jo passende lave sig lidt fra minkadeller. Hvad, Leila, hvordan synes du egentlig, det smager? I troede da ikke bare, vi ville smide 14 millioner mink ud. Det kan vi slet ikke. Forurener helvede til. Smil lidt, det bliver så kønne af, ikke? De er også rigtig meget værd, så det er lidt to fluer med et smink. Vi forstår godt et mink med en vognstang her. Vi synes, processen har været rigtig øv. Og det synes vi også. Regeringen har lavet en beklagelig løgn. Fejl. Satan! Du har den slet ikke nu. Jeg er bare træt. Har du noget kokain eller andet? Har du brug for? Ikke så meget, tror jeg. Eller jeg skal ikke have noget, tror jeg. Sådan, Peter. Godt. Vi vil bare gerne have, at I støtter op om Socialdemokratiet. At I kan lide os. Også selvom vi overtræder en grundlov i ny og næ. Socialdemokratiet er med jer i minkgang og modgang. Husk, lille land. 2. Sådan, Peter. Det var skide godt, det der. Jeg tager ud af for noget coke. Ja.